skal have en ny mountainbike, og det skal være en Excalibur 9. Det er en træk, og det er amerikansk, og det er godt. Cyklen her, den er udstyret med Shimano XT 12 Speed, og så er den med Shimanos hydrauliske bremser. Forgaflen her, det er en RockShox Duty. Den er kodet med fjernbetjent remote til dit lockout her og forstyrret der. Det er selvfølgelig en luftgaffel, så vi kan sætte cyklen til de kilo, du nu vejer, for at opnå bedst komfort kørestil. Den her cykel her, den kan blive leveret lige til din dør, når du lægger den i kog og lige trækker dankortet på den rigtige måde. Du er også velkommen til at komme herned til Danmarks i Rød Kro, så hjælper vi dig gerne yderligere med indstillinger som nogle ting, hvis det er det, du har brug for. Ellers så vil jeg bare sige dig, den er på lager lige nu. Skynd dig at lægge den i kog, få den købt, så du kan blive glad for at komme ud i cyklen.